Wow, et flot tørklæde du har på. Er det nyt? Ja, tak, hvor du så. Ej, flot t-shirt du har på. Synes du? Ja. Tak. Word turns. Ord gør ondt. Tænk før du tekster. Lyt til et godt råd. Du skal ikke tekste, hvis du ikke tør at sige det.